Dem, der vil høre lidt mere om båden til Nakskov Fjord, er meget velkommen til at komme op på første sal, gå igennem udstillingen med Peter Frøken, gå igennem Trange Ottesens udstilling, og så er der en plancheudstilling bagved med 8-10 plancher omkring projektet. Og der vil Heino og jeg være en halv times tid, hvis der er nogen af jer, der vil høre lidt mere om det projekt. Det er meget positivt i dialog, vi har haft med fonden. Ja. Udfordringen er bare, når projektet ligesom vokser fra, lad os sige, 80 millioner og så til måske 200, så er det en ny situation, og så er selve den der sagsbehandling noget længere. Og det som... Men er det et krav for Realdania, at vi skal bruge 240 millioner? Det er fordi, de har lavet et lignende projekt nede i Højer. Okay. Og i forbindelse med det der med sort sol, og det har de taget et helt byrum, eller faktisk en helt by ind, og sagt, at det her... og så er de især gået i tæt samarbejde med Tønder Kommune, og så har de lavet et prospekt, som gør, at man vil sætte fokus på turismeudvikling osv. osv. Og det er det samme, de vil gøre her, hvor de ligesom har set stræderne som noget helt centralt og unikt. Og der har Marie-Louise, vores turistchef, hun har jo været meget god til at introducere det her med, at Nakskov er Vestdanmarks, Østdanmarks Ribe. Og det er der jo giver meget mening. Og derfor har de ligesom set de der muligheder, der er. Vi vil jo meget gerne have, at de to, Karen og også hele det projekt, dem, der ligger oppe ved Akseltorv, og som Lolland Kommune jo er i gang med. Men det, at de gør det til et samlet stort projekt, det gør, at tidsplanen kommer til at skyde lidt. Og vi håber, at vi sammen med Lolland Kommune kan få dem til at faseopdele det, så vi ligesom siger, at fase 1 er det oprindelige projekt, og så fase 2 er Karen og Akseltorv. Og det er jo selvfølgelig også noget, man går ind og arbejder meget tæt sammen med Lolland Kommune om. Fordi at ellers lykkes det ikke. Fordi at der er jo lavet byplan, og Henrik Høgh, viceborgmesteren, har jo også arbejdet meget på Akseltorv gennem de seneste år. Ikke? Så der har været meget fokus på det, vi er bare ikke kommet så langt deroppe. Så derfor giver det god mening at lave et stort projekt. Men det, der sker, når man laver sådan et stort projekt, det er, at tiden bare kommer til at gå, før man kommer i gang. Fordi der skal laves nye turismeundersøgelser, der skal laves nye rapporter osv. osv. Så derfor er det lidt en udfordring at få dem overtalt til at sige, jamen fase 1 er det projekt, som de selv har været med til at finansiere, og fase 2 udvikler vi undervejs. Og det er ligesom den dialog, som vi skal have med Realdania, og hvor Holger Skov jo faktisk skulle have haft et møde med Realdanias filantropidirektør. Det er jo dejligt navn at være filantropidirektør. Men det er jo altså fordi, at man har ret mange midler, og de går ind i sådan nogle rigtig store projekter. Og Anne Skovbro, som jo var en af de tre medarbejdere, eller faktisk en af de fire medarbejdere, der var nede og se prospektet, hun er interesseret i et større prospekt. Og hun har haft en direkte dialog med borgmesteren, fordi at det kører, altså når det er sådan på sådan direktørniveau, så ryger vi jo lidt ud af. Ja, og derfor prøver vi på at være med på vognen, fordi det er jo også der ligesom er uprøvet, det er også der arbejder på projektet. Og det er borgmesteren naturligvis også opmærksom på, så vi håber, at vi er tæt på hele den dialog, der nu kommer i august måned med fonden. Når nu I bliver enige med Realdania, hvornår er første del af projektet så færdig? Det er jo det, der vi er i tvivl om. Okay. Fordi at man, men hvis I bliver enige? Ja. Hvis I får deres vilje. Hvis I får noget, så hvis vi får vores vilje, så skulle vi jo have været i gang, så skulle vi have præsenteret det i dag. Det skulle være flere smårende, men jeg kan sige, at der er nok en store mand til den første spadestil, ja. Hvis man kan sige sådan. Og det var grund til at komme lidt senere herop, det var præcis fordi, jeg blev spurgt om det samme nede, og det kan man ikke svare på. Man kan simpelthen ikke svare på det, altså fordi... Men jeres tidsplan fra den der, I tager første spadestik, til det er færdigt, hvad er det? Er det 18 måneder, er det 24 måneder, eller hvor er vi henne rent tidsmæssigt?
Det er noget, vi oplever som borgere, som står her. Ja. Altså, hvis finansieringen ligger på plads, så ligger der jo faktisk i prospektet en tidsplan, ikke? Som er, at efter at det er en finansiering på plads, så er der et halvt år, hvor man projekterer og prøver at undersøge, om de der 81 millioner er nok til. Det er jo fire projekter i et projekt. Det er havnebygningen, det er toldboden, det er færgeanlæggene, og så er det selve byrummet omkring. Det er faktisk fire projekter i et. Men vi er ret sikre på, at de priser, vi har indhentet, de er, du ved, det er lagt på med 10%, og så er det københavnerpriser. Så det burde være, vi burde være dækket i. Det burde vi. Hvorfor har man valgt at tage færgelejet med ind i projektet? Det hænger ikke. Jeg synes ikke, det hænger sammen med det andet. Det er fordi, at vi ser, altså vi kalder det projektet Porten til Nakskov Fjord, og det er der ligger det, som du også kan se på tegningerne i prospektet, at det ene færgeleje, der har vi faktisk fået taget vandprøver igennem 5-6 måneder nu, og det giver alle de prøver, der er blevet taget, giver blåt flag. Så det vil sige, at du reelt kan lave et havnebad i den eneste, i det eneste færgeleje. I det andet færgeleje skal du kunne komme ned med din kano og din kajak og komme ud på vandet. Så det er derfor, vi har taget de to færgeanlæg med. Også for, at de bliver renoveret. Og samtidig med, at vi bibeholder noget af den industrikultur, der ligger i hele havnen. Fordi der er jo meget af det er jo blevet renoveret, og det gamle skibsværft er jo selvfølgelig for lang tid med. Så det er, de der to færgeanlæg har faktisk en eller anden form for historisk værdi. Det er du ikke helt enig med. man kan sige, at noget af det, der er unikt i Nakskov, det er jo, vi har en fantastisk Danmarks øvrigste fjord. Vi har en erhvervshavn, det har man ikke ret mange steder i Danmark mere, fordi man har bygget fine, fancy lejligheder helt ned ved havnekanten. Og så kan vi lave et rekreativt område, det vil sige, at man kan fra vores fantastiske fjord, et kulturhus, der gerne skal være med til at løfte tingene, og så på fire skridt være inde i bymidten. Det vil sige, at de her ting bliver bundet sammen. Og det er også et symbol på det, synes jeg, at de her gamle færgelejre på en eller anden måde. Og jeg vil sige, det kan man jo have en holdning til, om de skal være med at leje, men jeg tror ikke, det ændrer noget på projektet, sådan tidsmæssigt og sådan nogle ting. Men det er i hvert fald noget af det, fonden også er helt vild med, det er den der kobling fra, at man er ude i fjorden nærmest, og hvor, så er man direkte inde i bymidten. Det er ikke ret mange steder i Danmark, man kan det. Og de er jo vilde med, det er jo derfor, de gerne vil have det her projekt udvidet endnu mere i virkeligheden, fordi de er jo vilde med stræder, og de er jo vilde med den her middelalderby, vi nu har. Og det er jo så der, hvor vi prøver at sige, kunne vi ikke tage et tog tempi, så vi kunne komme i gang med den her del. Det vil vi jo rigtig gerne. Men vi må også bare sige, det er jo nogle af dem, der betaler festen, der bestemmer musik. Og i hvert fald tempoet, fordi jeg er fuldstændig enig, altså det er jo også noget, det vi gerne vil have svar på. Okay, tager det så et år ekstra at komme på plads, så vil vi bare gerne have at vide, jamen så er det i hvert fald der, vi er på plads. Men det er ikke så nemme. Der var sådan en fin artikel så for et par måneder siden omkring, hvor mange projekter, der var støttet af fonde, der egentlig blev tilrettet efter fondens ønske. Det var over 50% af projekterne, det vil sige, det projekt, man egentlig havde oprindeligt, der var fonden egentlig, at vi har de her interesser, og så blev projektet ændret. Og det må vi bare forholde os til. Det er sådan virkeligheden er, det er dem, der sidder på pengekassen. De kan have nogle interesser og nogle holdninger også til, hvad det egentlig deres formål er, kan man sige. Og vi er lidt afhængige af det. Og man kan jo også sige, at vi har lidt været ude om det selv, fordi at vi i prospektet, der lægger vi selvfølgelig vægt på området og de to bygninger, men vi lægger jo op til, at der er et stort potentiale i karréen op til Aktietårnet. Så derfor lægger vi jo det sådan set ligesom direkte op som god fodboldspiller op til en god målspore. Så den er de altså sådan nappet, og så vil de så have, at i hvert fald er det deres udsagn nu, at de gerne vil have projektet større. Om vi kan trække den tilbage og sige, at vi kan starte og så køre videre. Det er også det der med de to andre fonde, der jo er interesserede, de er jo også interesserede i et samarbejde med Realdania og i Højer-projektet, som I kan, hvis I er interesserede, så kan I google lidt på det, og der ligger en samarbejdsaftale med Tønder Kommune og Højer-projektet. Og der er det jo, at Møllerfonden og det er Realdania, der er gået sammen om det her projekt. Så det er sådan noget med, at det er kendt land for dem,
at de har en model, de kan arbejde videre med.